Eller har du kun sat sprit ned i? Har du kun sat sprit ned i? Ja, nej. Nej, det fik jeg. Nej. Jo, jeg gav mig den. Jamen, han tog den på mig. Ja, Jeg bliver ved med at filme. Så er den blevet lidt... Jeg kan ikke undskylde for, hvad Jack gør. Han er Den i hvert fald ud. Den ryger ind på YouTube. Hvad? Den ryger ind på YouTube. Nej, din filmer meget bedre end min. Nok fordi din iPhone. Den kører også i fuld HD. Hvad? Den kører i fuld HD. Jeg er lige klar. Det ligger også i HD. It's high definition. Hvem er det? Nej. Eller hit. Den ligger lige på Det er hit kvalitet. Hvad får jeg, hvis jeg får den her op? Ingenting. Jo, jeg får. For æren. Ja, det kan jeg også. Hvad får jeg, hvis jeg brænder hus eller hele skolen af? Så får du en stor bøde. Får du et kæmpe stort erstatningskrav? Ja. Og en bøde. Jamen, alle børnene får jeg hyldest. Og alle børnene vil elske dig til dagens ende. Ja. Ej, doubt it. Nogen der vil være sød at åbne døren? Nej, vi skal ikke åbne døren. De Jack, han er blevet sindssyg. Åbn døren, Kasper. Og få de andre ind også. Du er gæt på dig. Jeg kan ikke. Jeg ved ikke, om der er kommet et hul et sted i jeres luftballon. Jeg skal gå rundt. Midten fløj på mig. Den blev fanget ved den. Se, der er en god flamme hernede nu. Og den vil ikke rigtig let. Nej, det gør jeg sådan set. Kommer du på nu? Kom ind. Ja, nu tager jeg sgu face. Nej. Okay. Vi skal jo spille håndboldkamp. Mod Fjordkirke. Mod Kaj? Det skal vi måske også spille mod. Hvis jeg åbner døren, så forsøger jeg. Der be light. Når får vi fri? Det gør du, når du har fri 2:15, ligesom vi plejer. Okay, nu kan jeg faktisk. Jeg åbner over 3. Nej. Den er 5 minutter i 3. Nå, så. Skulle du ikke sagt det? Okay, jeg tror ikke, den kan. Jeg tror, der er kommet hul i den. Nå, må vi? Tror jeg,